Halløj og velkommen til. I dag der spiller vi nogle games sammen med Nufi, og så også det med Sagi, og så lidt med Nufi igen. Jeg har simpelthen fået det her fine skin, og inden folk begynder at spørge i kommentarerne, hvordan jeg har fået det, jeg har købt det af en eller anden på Twitter, som jeg har handlet ved før. Jeg har købt både Iconic og Wonder ved ham, og det er nok mange penge at give for et skin, men jeg kan godt lide det. Ja, nu har jeg købt det. Og der er simpelthen en fin emote her med. Det er bare lidt irriterende, den fungerer kun på det her skin, det er lidt irriterende. Den virker ikke på nogen af de andre. En built-in. Det er lidt irriterende. Men i hvert fald, vi har nogle games, og dem får I nogle clips af. Inden vi får de clips, selvfølgelig kode kørende i iPhoppen og sådan noget, skal jeg lige huske at sige. Men en anden vigtig ting, eller ikke vigtig ting, det er sådan, at på tirsdag, den 1. oktober, der er jeg fødselsdag. Og hvad ønsker jeg mig i fødselsdag, tænker I nok? Jeg ønsker mig at komme op på 13.000 subs inden min fødselsdag. Jeg er på 12,923 stykker, tror jeg lige nu. Og så sætter rekorden det her. Kan vi få de sidste 70-80 stykker, så jeg kan komme derop? Det vil jeg sætte stor pris på. Og så min mål sådan generelt. Min mål før, det var 10.000 inden året var omme. Det er noget for længst. Så nu er min mål 15.000 inden året omme. Det kan godt være, det er meget højt sat. I don't know. Men der er mange, der ser med, som ikke er subscribet. Så hvis det er dig, så gør mig lige en stor tjeneste. Og subscribe. Og du må også gerne like videoen, selvfølgelig. Det vil jeg også sætte stor pris på. Nå, lad os komme i gang. Jeg vil købe nyt skin igen. Endnu et eksklusivt skin. Er det til en, sådan en der igen? Ja, det er sin telefon. Det der det Iconic, det var der før. Det er forsvundet. Og nu er der kommet et nyt, så det er det her. Jeg har lidt den der stil derovre det, som skal du ikke have Peely Challenge? Ja, jeg har godt overhovedet det. Men den er nuttet. Ja, jeg har ikke lige, jeg har ikke PayPal lige nu. Det er lidt uheldigt. Jeg kan lege Harry Potter. Er du klar? Ja. Wingardium Leviosa. Wow! Du siger, jeg kan også lege Harry Potter. Hva? Det er den der besværgelse, de bruger, når de skal flyve. Se, jeg kan også. Nå, den her også. Wee! Han er kommet op. Okay, ja, der er egentlig for ham i hovedet med mig med minigun. Der er han der, Nufi. Wow. Sådan en emote, der er billedet ind i det der skin der. Er det nice? Kæft, det er nogle tynde ben, han har. Ja. Ja, det er rigtig nok. Den er også lavet meget stil. Som... Ja, præcis. Og så kommer den der effekt der. Okay, der var lige en stjerneskud, der glitchede rigtig meget på min skærm. Det er så spændende. Jeg tænkte, det er dig, der sad. Fuck, han klarer over hurtigt ham der. Mate er herude. Han er skrællet. Han er stadig ramt. Han er stadig HP. Han kaster batmerangs. Okay, han er stadig meget liv. Okay. Og så har han drukket noget igen. Han fik ikke selvmord oven i mig. Det er stort for den. Jeg føler bare, jeg ved ikke, hvor var jeg bygget henne. Der er sådan et sted, jeg byggede, hvor jeg bare følte, at jeg byggede her skævt. I forhold til alt andet. Det er nok bare noget indbindning, men... Det er nok bare fordi, alle ting står sådan på tværs. Ja, det står... Ja, det er ikke sådan... Det er... Ja, for det er nok det. Alt er meget skævt. Det er ikke sådan lige bygninger. Nej. Så det føles bare sådan, man... Og der, og her, okay, der er den der lidt den der kist. Hold da kæft, en god kist. Nej, jeg havde fuldstændig glemt det. Ja, det var stort. En legendary autosniper. Oh. Nå, så lad os gå mod zonen måske. Ja, for man får det lidt dårligt af at være herinde. Ja, det synes jeg også. Den er effekt der, den er lidt mærkelig. Ja. Den er ikke fan af, det var ikke. Der er nogle flere mini-stier. Ej, det er, jeg synes det er mærkeligt. Altså, specielt græsset, det der sådan tripper om væs, det ser helt anderledes ud. Ja, græsset er fucking irriterende at se på. Ja. Også fordi hvis du bare sådan, hvis du bevæger sådan, hvis du ryster sådan lidt, så ser det virkelig underligt ud. Så fucker det en op, synes jeg. Jeg har bare taget alt ind i Photoshop, så er det lige tegnet op og puttet sort strokes på. Ja. Det er nemt at lave spillene til dags. Ja. Game design. Developerne, de har været sådan... Nah, det er ikke det der, vi har brug for. Sæt din sort stroke på. Det er lige sådan det der, det er lige det der, ja. That's it. Ja, det rammer ikke, det der super. Jeg tror ingenting ham med. Hvordan rammer de der ikke? En nok. Den ene, han har ramt 40 hvid. Nok den ene.
Den sidste, han er virkelig død. Han er, ja, han død. Min kone er crazy. Oh, with the maids. Var du nok død? Thank you. Jeg prøver lige at holde noget skjold, skal nok lige... Ja, med et kit også bag dig. Kan. Okay. Der tager jeg så to. Super. Det var ikke meningen. Så det virker selvfølgelig ikke så meget. Du bounced op i en bounce. Ja. Han har skalet ham her også. Det er ikke ham skin for, okay. Oh, shit. Han er okay. Det er bedre, du skal også. Nice. Han er low. Men han er healet selvfølgelig. Vi skal sætte blok. Kan vi vælge det hver andet sted end det blok? Hvad nu gav med det blok? Fordi man får den der lort, man får den der lorte effekt der. Det er så fedt. Nej, den er ikke. Den er sjov lige et minut, og så bliver man også bare træt af den på mund i hovedet. Vi skal til sætten. Ja, det skal vi. Godt valg, så ikke. Kan vi godt valg. Jeg blev slet ikke påvirket. Det var med helt nej. Beslutning. Ja, for godt. Hvad fanden kan jeg ikke? Det er droppen. Ja, ja, det gør den. Okay. Sange hedder holdet. Ja. Hvad nu? Jeg var lige ovenover dig, så kastede du chokplads. Nå, jeg så ikke, du var... Wow. Okay, super. Wait, what? Hvordan er han ikke død? Okay, det... Du ikke rammer ham, kønne? Jeg ramte ham to gange, skadede bare ingenting. Der er fug i scoringeren. Fældig. Dang it. Nu er det ikke mere, så det er fuck. Jeg stiller, du skal, der er sgu lige på en bombe der. Ja, det gør jeg. Pushman. Der kan jeg ikke... Jo, det er der med. Fan er nok. Kom ind til. Tak, det var et launchpad til din challenge. Skynd dig at sætte det. Nå, men jeg har to allerede, her. Men... Jeg klarer det for dig. Godt lavet. Drenge. Yeah. Yeah. My high ground. What a hit you just Jeg har ingen sniper, så det er sådan lidt. Men jeg har skaldet den 1-22. Okay, what? Men det var ikke dig. Wait, what? Jeg er forvirret. Jamen, jeg tror. Jeg er forvirret. Jeg tager de to minis. Hvad skal jeg holde? Jeg prøver at tage ham. Han kom ud. Okay, det er first party map, ikke? Jeg kan intet se. Nope, så er vi to. Det er dem fra før. Det er dem, der sidder på det fucking bjerg hele tiden. Det var bare sidder på alt muligt. Ja, nej, den nåede ikke registreret. Oh my god. Oh my god. Satan, drenge. Hvad så? Hvad sker der? Ja, slap nu af for helvede. Du kommer i 1000. Fedt, fed måde at afsløre det på. Så også kæmpe, kæmpe spoiler. Ja, jeg var bare... Fucking art, altså. Så kommer jeg bare lige at hype på din vegne, og så... Nej, så vundet på mig, han har 1 HP. Fuck. Jeg sidder der på buske. Det kunne godt være, det kunne ske. Men så, hvor mange har du af dem der? Jeg har 4. Sakke, har du målet dit board? Har du et board? Jeg har det ikke med mig. Hvor er det? Det henter jeg lige. Vi laver simpelthen lige en 9-11 challenge. Det er voldsomt. Oh. det er i orden, det der. Der er... Hit sport. Uish. Det er jo nok. Can I has? No. Wow! No. Så tager du bare min idé. Wow. Er du with? Han er laseret. Iconic low. Okay. I am getting in, mates. Yeah. Wait. Wait. Nufi, hvorfor fanden nok en Nufi ham? Og vi har jo taget dem i. Det er selvfølgelig rigtigt, Nok en. Han er en arm, det er en low. Han har 1 HP ham der. Han har 1 HP. 1 HP. Nice. Bare flyv, hop op i hovedet på dem, lige at man skal stå.
I kommer ikke til at savne mig, bare roligt, det er lige meget. Jeg ramte ikke, fuck. Der er en, der ligger nok hernede. Jeg gav mig lige mit board nu. Han kom med at suicide! Oh. Okay, men han, farvel. Han skal ikke spille den. Prøv lige her. Det er tæft, kød. Han bokser! Wow! Den her, den her er altså perfekt. What? Mit boss er fucked. Sådan der. Au. Der er sådan en fucked. Hvad er dagen her? Nej, han smadrer dem alle sammen! Fuck him! Han har skjold. Han er død. Nice. Kan jeg få hans ting uden at dø? Det kan jeg ikke. Ah! Okay, han havde ikke Mario. Ej, det var ikke Mario på noget. Det var fint. Boom! Det er en headshot, du. Det er en, der brugte i launch, man. Jeg har en headshot. Åh, den ene er headshot. Ja, der er en, der er lidt over. Han er ramt. Fint nok. Okay. Åh. Got him! Hvad er en skud med? En shotgun. Nå, gæk den der. Der er en lama! Lama! Det vil jeg gerne. Please, kan lige være en masse chok splashes. 28 chok. Ja, det kunne være rigtig lækkert. Det ville være mange chok splashes. Ja, det er det nok. Måske. Jeg tror lige, at vi har klart med 28. Der var 3 big shields i. Der er en tilbage. Han har ramt 8! Han har ramt 8! Han døde fall damage. Oh shit. Var det, det var nok også. Ja. Jeg tror de sidste er hende. Nu har jeg fået damage. Okay. Der er en, der bare spammer min væg her. Ja. Thank you. David, slap af, mate. Han står båler ude i stormen, eller hvad? En nok. En skadet skjold, han er låget. Jeg kommer ind. Giv det ud. Giv det ud. Super. Får nok ikke dig op her nu. Hvad er du? Bare spændende. Hvor fanden står de? Det er i mark. De er på mig nu. Ja, jeg spiller ikke med kønne par spændende. Nej, ikke alle sammen. Der er også en på mig. Okay. Ja, okay. Det er lidt spændt, du. Okay, det kommer godt. Ja. Skulle ikke have været meget længere ude. Nej. Oh, good. Har du en... Nej, det var ikke... Der ligger en sådan en scope der under trappen. Den du har lavet selv. Wait, hvad? Den trappe du selv har lavet. Ah. Hvad er det? Det var det sgu da også. Og så over til højre. Hvad er det noget? Så du dansede. Nej. Ej, det... Ej, det er jo heldigt. Ja, der er sådan en oppe på vulkanen nu. Bare se her. Okay, what? Jeg forstår ikke. Der er et par stykker. Ja, jeg kommer. Der er to. Nu kan det holde, der skal jeg sætter et launchpad, og så kommer jeg op. Oh my god. Den er jeg glad for, jeg er. Han er på mig. Han er på mig. Han er ikke med at skøre dig. Hello. Uff. Jeg har brugt alt for mange match der, men ja, jeg blev bare læse for to sider, og så tænkte jeg... Ush. Jeg kan se en her. Jeg kommer lige lidt væk. Den ene, han er beamet. Den ene gik i min trap, tror jeg. Det var ikke ham her, han har... Nå, der er ikke en. Jeg har ingen trap. Nope. Ja, jeg skulle prøve at finde en trap. Jeg havde ikke en trap. Ikke kød, ikke kød. Oh my god. Jeg var sikker på, at jeg havde en trap. Det havde jeg ikke. Jeg skulle have taget en trap. Jeg havde en... Ja, helst. Jeg har 1 HP derinde. Hvis jeg lige kunne ramme et andet skud, det var super. En nok her. At jeg er lige ude, det forfatter jeg ikke noget af. Ja, det er en nok herinde, sådan der. Den har sin egen fest, den her. Emote den? En de... Den, jeg kan ikke åbne den. Den virker ikke nu, vi.
Jeg kommer over. Det var fordi jeg så den. Så fik jeg et ønske, og mit ønske var... Tag den her i stedet for. Den var lort. Hvor er den henne? Den der. Den virker ikke. Hvor? Du kan se den, der er lige her. Okay, så det er en bug. Okay, så derfor. Så den er synlig. Eller, den er på min skærm. Der er en lige her. Jeg kan da markere den. Nå, ja, jeg kan også godt se markeringen, men jeg kan ikke se den her. Du bare. Han skadet 105. Ja, det ved du. Nice. Ja, du går ned, mate. Han nok. Han er forgivet mig, den anden. Okay. The pusher, det han er. Han er. Jeg dør her, jeg dør. Ja. Nu står den. Fuck! Okay! Nej. Jeg fatter ikke, hvad der sker lige nu. Nope. Han må have taget skade selv næsten. Nope. Jeg tror ikke, at han gjorde. I must deliver, Matt. Ja, han har altså en del. Ja. Okay, så. Ja, den ene ramte 100. Ah, oh, nice. Og den anden ramte. Den ene ramte 50, den anden ramte 100. Jeg kastede også metallen, hvis du tog den. Lader du lige den der på ham? Yeet. Og jeg prøvede at bygge ham inden, men jeg kunne ikke bygge på nogen af siden omkring ham. Det var lidt akavet, men det virkede. Hvor satte du den, så siger han? Hvorfor gør jeg jo? Sætter en trap, hopper ind til ham og sætter en trap, så har jeg sat en væg, men jeg kan ikke sætte en væg på nogen af de sider der. Nej, det er lidt mærkeligt. Det er, ja. Det er lidt akavet, det kan jeg godt se. Ja. Jeg går lige her. Okay, super! Okay! Jeg gik fra 200 til 0. På et glide. Det er jo sjovt. Jeg giver lidt vind, fordi det er så køligt her. Det er så varmt, der hedder det. Så giver jeg lidt vind med min kappe her. Mange tak. Det var sådan. Jeg ved godt, du nok allerede har fundet en heavy. Ja. Har du fundet en heavy? Ja, selvfølgelig har jeg det. Det er seriøst mærkeligt. Det er seriøst mærkeligt. Okay, hvorfor gør jeg laser hver eneste game? Jeg kan ikke lide endnu. Lige nu, Lark. Lige Lark. Stam ikke noget. Super. Nej, G. AK og han dingede mig lige først. Nå. Og så ramte han ikke noget bagefter. Og så rendte han bare ingenting, og jeg hoppede over ham, og så besluttede han sig for, at det var nok en bedre idé at tage pickaxen frem. Det gjorde han så også, men har du en mini? Nope. Den er big. Jeg har chalk splashes. Den kan vi bruge, når du lige har brugt nogle bøl. Nice. Nå, Knuffy spiller Fortnite. Knuffy? Ui. Det er dit. Ej, ship. Han er lige ham der. Han er nok. Nice, jeg tager også lidt med et kit. Hvis du er good. Han er skræmt. Hvordan har han ikke gået? Han er skræmt for skjold. De er bare low. Oh, der er andre nu. Ja, yeah, I know. Oh fuck, han skulle lige skalle mig. Super. Nej! Jeg har faktisk gået til junk, fordi... Ja, jeg lander nok sent til alt andet. Jeg lander nok sent til pladsen, kan jeg ikke det? Ja, jeg er lander her, og jeg har fået du en A-klub. Du burde men det tror jeg ikke, jeg gør. Nå. Der er flere, der tager ned til det der nye noget der. Jamen, jeg kommer. Han leder mig. Han har en shotgun også. Super. Du er good, nope. Mate. Det vil jeg sgu ikke kalde det. Der er så mange gange, hvor du har sagt det der, og så har du bare været... Han er ved at spleef mig. Kønne, tænk på det bedste, du ved. Du har fået en masse skjold og alt muligt. Jeg kommer over, Kønne. Jeg skynder mig. Fuck, han kom ud. Det er nice, det er kønt. Oh, han kom det ud. Er ikke så nice, det er sådan. Han er skaldet. Sådan. Han var irriterende, ham der. Jeg havde den all day, kønne. Der står, vi har 0 kills sammen, kønne. Det er super. Kæft, han var jeg. Kunne også puske mig der. What? Han boardede det hoppet på lortballet. What the heck? Prøv at no-scope mig. What a game. Oh, shit. Så er der flere traps. Nå, okay. Så er der flere traps. Mad den også. Hans meter hvid. Nice.
Jeg har tørklæde til dig. Ja tak, det kunne jeg godt bruge. Begynde. Hvad så? Ej, en endzone i loot, det bliver godt. Det vil jeg gerne. All endzone together. Jeg er lidt sikkert, at jeg har droppet, så jeg kan grapple op og stå. Ja, du bliver laser, det ved man. Ja. Nu går over. En arm 30 skjold, en til ham der ninjaen der har ikke mere skjold. Ja, han skyder også nu. Ja, de flyver bare rundt derinde. Ja, det er det. Jeg kan bare ikke se ham mere. Hvis vi bare har nogle af, hvad hedder de? Ojha. Det er okay. Han er headshotter, ham der. Han er headshotter. Vi skal også over mod dem. Okay. What? Han har 30 skør. Okay, han. Okay, så kan man også, så kan man også spille sin match, kan man sige. Jeg har ikke rigtig så mange match til det her, mand. Han bliver bare ved med det der, eller hvad? Hvad er? Han bouncer bare. Jeg exposer ham hele vejen op. Oh, så passer man kan få ham op igen, måske. Nice. Jeg ved ikke, hvad hans plan er med det, umiddelbart. Men jeg håber, du kan lige huske at skubbe ned. Wow! Bloom! Eat it! Shotgun fra ham der. Jeg skal bare holde ned på hovedet på dem, eller hvad? Yeah. De står også bag mig. Jeg skal gerne have sådan noget. Not a name. Det vil meget gerne have sådan noget. And we delivered, Nufi. Wingardium Leviosa. Jeg kunne ikke lave Sparkles. Nå, Harry Potter.